første søndag i advent. Her er en hilsen fra Strusenstrus. Jeg er en chumfidus, bum tikke bum bum bum. Jeg er en lille strus, bum tikke bum bum bum. Jeg danser rundt omkring og laver sjove ting. Kigger mig lidt omkring, og så tager jeg et spring. Hopla! Og husk, at du kan komme til gudstjeneste den 24. december her i Lemminge Kirke. Kl. 12 er den for børn og barnlige sjæle, og så er der også en gudstjeneste kl. 14.